Det hellige træ er tændt her. Og der bliver spist morgenmad, og vi er på vej til The Circular Train. Så vi skal få spændende udflugt med de lokale. Stationsbygningen lå der. Kostede lige præcis for to personer 1 kroner og 75 euro. Og få lov til at køre med dette tog. Her kommer det så i modsatrappen. Jeg ved, om vi kan være der. Sådan kan man også gøre, hvis man skal med op på den side, så kan man bare... Her kommer vores tog, så det bliver spændende, om vi overhovedet kan være i det der tog. Vi bruger for oplevelsen, næsten. Her er der plads til, at du sidder med. Sammen med alle de andre. Så kan man stige af, hvis man har lyst. Vi skal ned og se folkets park. Der holder et gammelt lokomotiv der, men hvordan fanden man kommer ind i parken, det er altså noget af en gode. En ydelig park de har her, og så Chevetagon ligger sgu lige der. I al sin pragt. Og lyser op. Belagt med ægte guld ved hjælpen. Det her, det må være Yangons svar på et bjergspark, tror jeg. Der sker ikke noget. Lige nu. Så noget ville vi ikke ture, Lisbeth. Det er vi sikre på. Det er vi til fælles, vi kan ikke lige holde det til. Vi har sgu det hele her. Klar til at springe på toget igen. Hallo. Og der kommer den anden retning. Det slider og slæber. Den her gang er vi en city på lidt andet. Det er rigtig rigtigt, der tager det her.
so generous. Der er et livligt marked her uden på vores tog. Vi er ude på landet, og det er det lignende, som tungelig forældre. Vi tog ud og vandt og landbrug. Vi smakker præcis. Vi smakker en stor mand. Det er en stor fordel at sidde i en anden, selvom det er det, jeg tænker, hvad jeg tager på virker. Og det sviger. Så kan vi se, hvor fint det er. Skal de have noget at spise? Kom og tænk på. Det er Ferry kvarter det her. Det er sikkert. Der kom en flink dame og lånte mig på en ganske gratis. Det er jo meget hyggeligt lille marked. Vi har her på vej ned til klosteret. Det er et fint marked her. Ganske hyggeligt og stemningsfuldt. Der kommer en munk på cykel. Skide for dig på cykel. Det var allerede frokost, og det bliver kokosnudel, der var stemt til de hele. Det er en meget interessant eksperiment. Den her lille gadekøkkenscafé. Det ser sådan der ud. Jeg ved, hvordan det smager. Det smager nok godt. Når man er sulten, er altid godt. Det smagte ganske upåklageligt, og vi har sådan set også fået at vide, hvor vej vi skal gå. Vi skal gå den vej her. Så skal vi komme på rigtig sted. Der nåede vi endelig frem til pagoden. Flot ser den ud, som den ligger på. Se, hvor er den hyggelig. Alt har det her. Det må være den anorektiske Buddha, der fandt ud af, at forsagelse det ikke er godt. Og her har vi en far og mor. De vil dø af bekymring. Lonely Planet skriver, det er sådan et Disney-like sted. Det er flot, er det. Det er flot indlæg, de har lavet her. Der er helt sikkert noget pisse eller noget. Han sidder og putter sig derinde, og man kan spekulere på, hvad sådan der med buddhisme gør, fordi han sidder inde i gabet på en stor krokodille. Jeg ved hvorfor. Krokodillekroppen fortsætter altså helt ned langs med pagoden. Og her står også en dæmon, tror vi det. Og gode venner med dem. Det bliver mere og mere buddhist i aften. Se hvor flot. Helt ufint.
stille os i position til at komme med toget. Det er desværre forsinket, at det er myldretid, så det skal nok blive sjovt. Ah, Mangalaba. Ah, Mangalaba. Nej, hvor er det fint. Flot. Han har ikke lært, at man ikke må lege på skinner. De hygger sig rigtig godt. Ej, pas på dem. Der kommer to. Så er det igen ombord på det stående fulletog. Nu kan du godt sætte dig ned, søde skat. Elisabeth, ikke sætte sig ned. Der er plads til hende. Og vi hygger os med at kigge ud i den tur. Sidste time med toget i Yangon. Vi er tilbage i Yangon, og straks kastet os på en færge. Der er formiddelst 8.000 chat. Skal bringe os over på den anden side af floden. Og tilbage hen. Det er 20 kroner. Jeg kan få lidt af vejr her. Der er nogen, der er fast butik her, jeg tror, jeg har bare sejlet frem og tilbage hele dagen. Vi har ikke tænkt sig at gå fra bordet. Ja. Det er livlig for os her. Ja, Møller. Man skal ikke være ret lang tid, før man får tilbudt taxa og motorcykel, man kan slippe af. Man kan også få rickshaw om en del. Og tuk-tuk er der kaldt. Nej, det er for fint. Tuk-tuk taxa. Der er også almindelige fødevareudsalg her. Det er ikke dem alle sammen, der er fotograferet til synligheden. Der er heldigvis politik til stede, der dirigerer det hele meget kompetent. Så er der noget mad at spise her. Og det er meget i her, at de der folk i bed sætter os en taxa. Der er ved at ske en frygtelig degenerering her, kan man se herunder. Det er ikke sjovt. Det er ikke en vision. Se hvad de har her, lidt slidt sikkert, men det er rundt. Det er trutter. De vil så gerne have os med på deres cykler. Så bliver der rickshawet over spændt her. Jeg vil også gerne have os ud på kanalen der. Men vi skal ikke ud og køre.